Nå, skål. Ja, skål. Vi kørte på, kørte på E8. Simpelthen. For at finde et sted, hvor der var lidt fred og ro, sådan, så vi kunne optage lidt commentary på den her finalerunde fra EM, som vi var til sidste uge. Ja. Næverne er for hele, vi er forhåbentligvis faldet ned og sådan nogle ting der. Så, bestemt. Så vi er klar til at... Ja. Jeg var lige ved at tage en champagne med fra en kunde, jeg fik i dag faktisk, fordi hun synes det var så stort, at jeg havde vundet. Det er så fedt. Vi, hvad hedder det? Jeg har været ude og låne lidt udstyr. Så fik vi lige afsløret det hele. Ja. Jeg tror godt, folk kender resultatet. Ja. De er bare spændt på at se, hvordan vi kom frem til det. Jeg har været ude og låne lidt udstyr, hvis der er noget. Hvis det her det er noget, der I synes fungerer pissegodt, så er der link i beskrivelsen til, hvordan I kan støtte mig. Sådan et økonomisk, sådan så at jeg rent faktisk har råd til at købe noget af det også. Ka-ting. Ja, link i beskrivelsen af det der. Men jeg tænker, vi bare kaster os ud i det. Ja, fedt. Så, jeg glæder mig sygt meget til at se det. Ja, lad os se fedt på den gang. Og vi er til EDGC 2021 i Kronopiste, og det er på den bane, der hedder Kronopiste Meadows, der bliver spillet. Og med mig har jeg jo Carl Johan Nybo, og jeg er den danske Discord-gut. Lige præcis. Spiller du på kortet der først? Ja, Anders Svart og Ville Pippo og mig, og så Jan Bars. Det er jo faktisk mere eller mindre dem, jeg havde regnet med at møde i leadkartet, vil jeg sige. Så jeg vidste faktisk ikke, at Ville han ville være der. Jeg troede, der ville være en anden der. Men, ham kæmpede jeg jo med nærmest hele vejen igennem. Altså. Hold da op. Men alle sammen dygtige, ældre masterspillere, ikke? Og det her det er simpelthen toppen af poppen efter tredje runde, hvor man kan se, at du havde en tredje runde i 16 under. Ja. Noget med 15 birdies og et enkelt eagle. Ja. For ligesom at komme tilbage på en del førsteplads sammen med Ville der. Ja, det siger jeg ikke så lidt om banen, men det var en birdie bane. Ja. Vi starter ud her på hul 1, par 3, 115 meter. Sådan en relativt åben sag, der er det der. Ja, lige præcis. Det var egentlig ikke en, jeg havde problemer med på nogen måde, og det er bare en lang destroyer hejser for mig. Så et fint nok starthul. Altså lidt åbent, synes jeg nu nok, men... det er nu et fedt nok hul. Ja. Og jeg har simpelthen fået Lars til at caddy for mig i den her. På grund af, at jeg vågnede op og havde noget med nakken. Så, så jeg fik smurt min nakke ind i diverse helbredende cremer. Og så tog jeg lige en enkelt... smertestillende, så jeg i hvert fald kunne svinge rundt og sådan noget, men jeg havde ikke noget problemer med at svinge og sådan noget, så det var godt. Det, altid lidt jitters her på første tee. Ja. Vi er jo også på et, altså det er jo Masters-divisionen at spille i, der skal man jo have en lille skavanker. Ja. Det er en af adgangskravene til den her aldersklasse. Ja. Jeg tænker, jeg prøver at kaste den lidt højere, end jeg har gjort tidligere. Og få sluppet den lidt i venstre. Lidt tidligt ud af hånden. Og lander ret langt i venstre. Ja. Det var ikke et særligt godt kast. Jeg filmede i hvert fald første runde, og jeg mener også anden runde, da du spillede hul 1. Der lå du til en fin birdie. Jamen, jeg parkerede nærmest det hul der hver eneste gang, så det var lidt ubehageligt at ramme derovre i venstre, må jeg indrømme. Men, var der lidt nerve på lige fra starten af? Jamen, det var der helt sikkert. Det var, jeg ville også gerne komme ud og præstere og komme godt fra start og sådan. Så. Og vi har lidt venstre højre vind, ikke? Ja. Den får han godt nok i. Den er heller ikke helt lang nok. Kan vi gerne have den til at tøne lidt over, tror jeg. Eller lade have lidt glide og så komme tilbage. Men han ligger også et godt stykke ud for cirklen. Ville var, han var meget sjov sådan at læse, fordi han virkede aldrig tilfreds med sin kast, også selvom han lå helt op ad gården nogle gange. Ja, det er meget, meget typisk. Jeg tror også, det er det finderne, de siger. Og han er sådan lidt sjov at spille med, ikke? Ja. Altså, han er sådan the grumpy guy, kaldte vi ham også sådan lidt. Men han er meget sympatisk alligevel, og meget, meget sød gut, egentlig. Men, jeg skrev med ham her den anden dag for lige at få en diskliste fra ham, at jeg har fået lidt, men jeg glemte at skrive det ud, så det bliver sådan winge temmelig meget, men der er ret meget Innova på listen, så vidt jeg lige kan huske. Ja, ja. Ja, kommer Jan Bars her. Og han er åbenbart blevet præsenteret som værende fra Danmark før. Ja. Men
Ja, men ham, ham der læser vores navne op, han var ikke sådan super dygtig til det. Så. Han præsterede også at sælge dig til Norge den første dag. Ja, det gjorde han. Men der fik han fortalt mig på anden dagen, at det var fordi, dit, for dem, der ligner hvor de danske og norske flag hinanden. Nå. Og han havde set dit Dannebrogsflag på din t-shirt. Ja, okay. Og så havde han bare tænkt, Norge, fordi at den næste, han skulle præsentere, var for Norge eller sådan noget. Ja, okay. Jan, han prøvede egentlig på at lave en anhejser, der kommer tilbage, og den når ikke at komme tilbage. Han får givet den lidt for meget vinkel. Det her er en 15 meter, vil jeg gætte på. Ja. Cirka. Prøver at give den et run, men det vil min herren overhovedet ikke. Det er sjovt, hvordan man nogle gange prøver at give den et run, og så kommer den bare ud helt slatten. Ja. Altså, og det er det samme her, ikke? Ja. Altså, det er den der pres for at komme for langt væk, eller rulle væk, eller et eller andet, ikke? Det er det samme her. Ja. Man er lige lidt nervøs her til at starte med. Det var i hvert fald slet ikke det, som... Det var ikke det, jeg havde forventet i hvert fald, at det her kort på det første hul. Vi burde jo alle sammen have ligget deroppe, og vi kunne jo have taget en... Alle sammen på det her hul, ikke? Altså, hvis man havde lavet en birdie. Der kommer Jans stroller, han har simpelthen valgt at tage barnevognen med. Han har jo et barn på, hvad fanden er han? 3-2? Ja. 3-agtigt sådan noget. Den fungerede fint som discgolfvogn. Ja. Meget let løbende. Ja. Og helt perfekt på Meadows, hvor der jo nærmest ikke er nogen bakker. Nej, det er helt perfekt. Et lille galleri her med lidt danskere. Ja. Hul 2 har det er sådan lidt et tunnelhul, ja, 77 meter, sådan en relativt kort sag, men den er lidt tæt, ikke? Jo, det er den. Jeg vil sige, da jeg først kom til det, så tænkte jeg, hvorfor har de ikke klippet de der sådan nogle rodskud, der kommer op ned fra stammen af og sådan noget, men det gav egentlig god mening, at de blev der. Ja. Altså, fordi der stikker sådan nogle grene ind, hist og pist der, og det gør lidt, at man skal holde den i en meter, halvanden. Jeg kaster en rock og kaster den flat lige mod kurven og får ramt den helt perfekt og ligger forholdsvis tæt på kurven, et par meter eller en meter eller sådan noget. Og det var faktisk første gang, jeg birdier det hul der, så det var ved at være på tide. Det var en zone, vilje kaster med her i øvrigt, har jeg på min liste. Ja, og det der, det er en P2'er fra Anders Schwarz. Ja. Den rammer lige en gren og ryger i venstre bag det sidste træ deroppe, og Ville ligger også ud for cirklen. Jan, han rammer, han tønder lidt for meget og ligger 15-16 kort eller sådan noget cirka. Det er klogt spil, han ligger i skyggen, som jeg siger. Ja, der var super vejr og dejligt varmt hele vejen igennem her. Og perfekt og spot, det der jumper lidt. Man får totalt god højde på den, kommer i slow her, mand. Den er med lige nødt til at tage her igen, fordi den er, det var super flot. Ja, det var fedt. Fedt pot, mand. Ja. Fed start også. Rigtig godt. Super. Og Schwart her, han bliver sgu nødt til at prøve at lave en forhånd, eller ned på knæ. Det kunne han også. Ja, det ender på knæet. Og så prøver at få den, give den noget højde. Hvilket er ret svært. Det er sådan en, hvad hedder den? De kalder det der pot, der, når den kommer horseshoe, hvor den kommer helt dernede fra, ikke? Sådan amerikaner. Ja. Horseshoe. Det er godt, Ville. Hæft, mand. Jeg har sgu været imponeret af hans potning, fordi det har jeg... Altså, det har han virkelig forbedret meget. Ja. Og jeg vil sige, han sætter sgu... Der ligger du. Næsten alt. Ja. Ja, en halvanden meter. For en birdie, så det er meget, meget, meget fint. Det var fedt at få toren der med. Ja. Vundet over det hul. Hul nummer 3, det er et øgehul. 68 meter. Ja. Og det gælder så med, når man kommer ind på øen. Og kan man ikke komme ind på øen i sit drive, eller ender disken ikke ind på øen i sit drive, så er det fra dropzone, men det burde ikke være noget problem for det her kort. Nej, den er forholdsvis, altså det er jo 68 meter, og der er ikke noget vind. Så det, jeg kaster bare mit røde svin her. Ja. God højde og sådan noget 80% power eller sådan noget, og så lander en 5-6 meter fra kurven og sådan noget, ikke? Og Ville her med forhånd igen. Ja. Det er noget med, han har været spydkaster, kan det passe? Ja, nemlig. Det har han.
Og nu brokker han så lidt igen, ikke? Ryster på hovedet, der... Og husk lige det her, når vi går op og ser potten, fordi at... Ja, han ligger jo lige ved siden af. Ja. Og Jan kaster en... Jeg tror, det er en gator, men jeg er ikke 100 på det. Nej. Det kan også være hans rock. Jan er en af dem, jeg heller ikke har kunne få fat i. Jeg tror ikke, han er på Facebook. Hverken ham eller Anders. Så, Nej. Han kører WhatsApp. Ja. Og prøv lige at se det der kast der, mand. Det er altså noget, Anders han er god til. Det er at kaste potter. Han har et par enkelte midrange i tasken, men da jeg lærte ham at kende, der kastede han kun med potter og driver. Ja. Og bare den måde, hans run-up er på, det der straighte run-up, hvor han løber op til den, og så kaster den. Ja. Det ser så ubesværet ud, og han rammer altså bare de der gaps der. Jeg personligt ret betaget af hans pottestil, fordi det ser ud som om, han står sådan ligesom er lavet op, og så lige pludselig så slipper han disken. Ja, det er rigtigt. Det gør han også. Vi får det at se på nogle af de steder, hvor der er lidt... Det er sådan lidt forspænding. Han spænder lidt for, ikke? Og så til sidst, så nu er jeg spændt. Dum, afsted med den. Ja. Så skal vi lige op og rykke i kæderne her. Tjekkisk tradition. Jeg tror, at Jan han kaldte det Tension Relief Stress Program, eller noget af den stil. Ja, men det virkede. Ja. Det virkede. Jeg tænker jo lidt på, om jeg ligesom Jomis skal til at have sådan en eller anden ting, hvor vi donerer nogle penge til et eller andet. Men det kræver, at der er nogen, der måske er interesseret i at donere nogle penge. Ja. Link i beskrivelsen. Ja. Hul nummer 4. Det var en god idé. Så det første par 4 hul på banen her. Der er en mandatory, I skal højere om. Og der, man krydser en lille grusvej, men den er ikke OB. Nej. Det er et svedt hul. Så står der de der handballer undervejs. Som er lidt små forhindringer, ikke? Ja. Men det er sådan noget, et gap, der hvis man skal kaste den, så du kan se, jeg ruller den her og cutter den sådan med vinkel. Ja. Og så holder den vinkel ret langt. Jeg får faktisk ramt den lige i røven og hopper op, og jeg var lidt bange for, at den lige havde landet bag den der, men den landede lidt kort af den heldigvis. Ja, det gjorde den. Men, jeg ligger 50 meter fra kurven, eller sådan noget, vil jeg gætte på. Der var der en under, da jeg filmede MP50, Tom Mathisen kortet om onsdag eller torsdag, tror jeg nok det var. Der var der en på kortet bagved, der iglede den ude fra midten derude et eller andet sted. Ja, fedt. Jan han ruller også. Ja. Og Ville han kom lidt kort med forhånden og ligger... Jeg vil gætte på 100 og et eller andet til kurven. Ja. Han kastede efter mig. Ja, det skal nok passe. Men det er også altså, er rimelig lav, den der åbning, man skal ind igennem. Og egentlig sige, det er et af de huller, hvor man godt kunne have lavet en lidt mere... men Andersen rammer den lige perfekt der. Iskabet, han er om at komme lige rundt om det træ der, og så komme tæt på de der grene, som stikker ud fra egetræet. Ja. Ville får ikke flexet den over... Og kommer kort og ligger uden for cirklen, 12-13 meter ud for cirklen. Der står det her store træ lige foran for en kurven her, som han ligger lige op af. Ja, 13 til kurven, tror jeg. Og Jan han kører bagvejen, hejser og kommer lidt dybt, men ligger sikkert lige omkring Circle's Edge, måske lidt udenfor. Anders er lidt hurtig på aftrækkeren. P2'er fyrer den mere eller mindre til kurven, tror jeg. Det var nogle gange lidt en udfordring, når I lå i forskellige ender af fairwayen, og lige nå at få jer alle sammen med, specielt når Anders. Ja. Anders var faktisk relativt hurtig til, det er jo ikke sådan, at han var super hurtig, men der var ikke så meget, der skulle ikke tænke så meget over tingene, når det bare var det der indspil der. Så. Mit leje der, før jeg plejede at lave forhåndsindspil, og det lå jeg egentlig ikke specielt fedt til, så jeg valgte at gå over og kaste en baghånd, fordi der var det her hul, mere eller mindre lige mod kurven, og det fungerede også super fint. Og Jan her fra, lige ude på kanten derude. Ja. Bum, mand. Lækkert. Så sætter han simpelthen igen. Super fedt. Mega godt. Og Ville her for par. Og der kom jeg faktisk, der tog jeg faktisk føringen. Ja. Nu skal du lige sætte dit putt først, jo. Ja, det er rigtigt. Men ved at han lavede en 4, så må ikke, den er lige omkring... lige omkring bullseye der. Bullseye, ja. Selvom jeg vil sige, i anden runde der... eller var det? Det var faktisk i tredje runde, hvor jeg lå lige uden for bullseye og kædet ud på den. Ej. Ja.
Det var for en så det var 17 ene, under. Det var den ene af de par der. Det er lidt træls. Ja. Hul nummer 5. Par 3, hul 97 meter. Ja. Og faktisk også et af de okay gode huller. Ja. Par 3 hullerne, synes jeg. Den er sådan lidt, lidt tricky, så vidt jeg lige kan huske. Ja. Ja. Altså der er de der træer, der er i vejen. Det, er sådan, det ligner sådan et oplagt forhåndshul, men... Ja. Så du leger catchcam her? Ja. Ja. For lige at afvækste det lidt i... Jeg får ramt den lige i røven der med min rock. Ja. En lidt understabil rock, jeg har haft i mange år. Nærmest lige siden Berlin Open, tror jeg, jeg har haft den i mange, mange år. Så ved jeg godt, hvordan den flyver. Den får noget hejs, og så flyver den altså op. Og Jan her... Han gav den for meget over, og det Anders her også får ikke tønt nok på, han kaster baghånd. Og ja, Anders har ligget der nærmest alle runderne. Og Ville her, han... Jeg troede, den kom alt for kort, den der mand. Den rammer lige og skipper lige inden bakken. Hvis den havde røget ind i bakken, så havde han ikke skippet. Nej. Så det var eddermame heldigt for ham. Og der ligger Jan i sit indspil der. Ja. Det var også lidt ikke super. Og der kan vi se det der forspænd, der han laver. Ja. Og den kommer højt. Det er sådan loftet ind, ikke? Men ligger ved kurven. Det er selvfølgelig også for at undgå, at hvis ikke man rammer kurven, så ligger den jo heller ikke 20 meter bagved. Det har jeg jo personlige problemer med. Ja. Når kurven ikke står i vejen, og det gør den jo desværre ikke så tit. Nej, det er rigtigt. Boom. Birdie. Og det er altså... Det er jo tæt her, altså... Ja, det er det. Det var... Jeg knytter også lige nævnen der, fordi den er... det er bare sådan en birdie huller, ikke? Man skal have en birdie her, ellers så falder man også lidt ned. Ja. Hul nummer 6, par 4. 155 meter. Ja, altså jeg synes, tee-skiltene ligner jo ikke hullerne. Nej, det er mere et straight drive, og så efterfølgende kommer lidt ligesom et sving mod højre. Ja. Og så er der en gate, du skal ind igennem, som er den, vi kan se til højre-agtigt. Ja. Det er det, man gerne vil ramme. Jeg kaster min lidt slidte destroyer her, og er mega heldig at ryge igennem og flyve videre. Ja. Det ligger helt åbent. Jeg får overhovedet ikke ramt det der ordentligt. Det er så... Men du går efter den højre side af fairwayen? Ja, det gør jeg. Ja. Ja, det gør jeg. Måske, det gør Ville måske også lidt her, men... Ja, den fik også bare for lov at flyve igennem den der. Ja. Jeg tror, den røg ind i højre siden af... Ja, der er lidt grattet, ikke? Der er en lille smule rough ud i højre side. Det er derfor, jeg synes personligt også, det er måske lidt den risky vej at gå, men det er selvfølgelig, vil man op og have en sikker birdie, så skal man selvfølgelig den vej på. Ja, men ellers så lægger man sig op ude i venstre derude, der hvor de nærmest står publikum derude nu, ikke? Og det er der også en del, der gør. Men jeg kunne bedre lide at komme godt fremad, og så ellers lidt ligesom Anders, der han... Han kommer så lige igennem træerne alligevel, men han havde faktisk, synes jeg, han planlagde, at han lagde den der ud. Ja. Prøv lige at se det her. Og Ville her, så det så et skib, to skib, tre skib, fire, fem, et eller andet, og så ruller den til pinden. Virkelig godt forhånds, og det er også, den slupper lidt nedad, så den var helt perfekt. Ja. Anders kommer også fint op til kurven. Og helt frit indspil. Altså, der er jo helt åben ude i venstre side derude også, jo. Ja. Ja, jeg troede egentlig, jeg lå lidt tættere på det, jeg kom op til det bot der. Men det er okay. Det snider lidt en gang imellem. Ja, det gør det. Især når man skal sætte dem, ikke? Ja. Sådan en som den der, den... Ja, okay, fint nok. Den er i. Ja. Ingen problemer. Nej. Slet ikke. Nej. Men vi ligesom kom i gang og spillet en tredjedel af finale hullerne, ikke? Ja. Og jeg vil da sige, det er sgu okay. Jeg er stadig inde foran. jeg fandt aldrig ud af, hvad der stod på den mini der. Men, nej.
Hul nummer 7, par 3, 85 meter. Også endnu en relativt kort sag. Det er, ja. Det er ikke nogen hemmelighed, de er lidt kort derovre på... Nej, på Meadows. Nej. Den går lidt... højden er lidt svær her, og det er sådan en lidt midt imellem driver, midrange. På de sidste to runder har jeg valgt at gå rocks, og... den her har jeg simpelthen valgt at snige den igennem de der træer derovre. Det var på ikke nogen måde mening, men jeg var sygt heldig, og det gælder bare om at have det der held med, så når man til sådan en finalerunde her, ja. Ikke? Og det samme Ville her, han får jo også, kommer jo også godt op og får et lille kig af træet, og ligger også tæt på, og kommer også op til et pot, ikke? Jeg tror, jeg ligger 5-6-7 meter fra konen eller sådan noget. Ja, han får ikke lige helt ind over den der. Kommer ud på fairway, men det er noget kortere, end han sådan lige vil. Ja, det er... Anders, han har bare ramt den her lige i røven alle gange, synes jeg. Glider den lige det sidste stykke til kurven. Jeg har lige et par meter, så vidt jeg lige kan huske. Ja, ja. Ja, med en god linje der, men der er lidt langt endnu. Ja. Ja, det er godt, Ville. Og det er altså uden for cirklen. Han står lige en meter til halvanden udenfor der. Det var totalt sejt, det der. Det var virkelig... Der havde han sgu gode nerver. Ja. Den er i. Den er i. Som Jeremy Colling siger, der er ikke billeder på scorekortet, kun video. Ja, men det... Ja. Og han får sin par. Ja. Så tre birdies og en par der. Ja. Så hul nummer 8, det er også sådan en, hvor det går en lille bitte smule op ad bakke. Ja. 66 meter kun, men der er sådan lidt mere, der er måske lidt mere low ceiling, der er måske lidt mindre plads. Ja, jeg synes faktisk, det er et fedt hul. Der er masser af muligheder. Der er forhånd, der er en anhejser, der er straight shot, og der så går også nogen, der kaster en hejser op igennem, hvilket jeg ikke helt forstår. Men, Michael Birkelund insisterer på, at det virker, lige indtil han skal demonstrere det. Ja, lige præcis. Og jeg vælger at kaste straight her, fordi jeg har prøvet at kaste anhejseren og give god på det. Be på det i anden runden. Så jeg valgte at kaste lige på, og det gjorde også i tredje runden, og kom også op til kurven, men her der ramte jeg sgu træ. Så nervøsiteten spillede nok lidt ind. Anders, han rammer den bare lige som han plejer. Det er, der er sgu ikke så meget. Nej. Kommer Jan, lav forhånd. Men lækkert. Til kurven. Færgen er rimelig hurtig her, så rammer man det rigtige sted, så er der så er der rigtig meget skib i den. Nej, det er rigtigt. Og Ville, han ramte jo det der fyrtræ, de der lave grene, der hang ned. Ja. Så han kom heller ikke deroppe af. Nej. Så han har også et langt pot. Så det var mega dobbelthæld. Ja. Men det er jo bare et fint lille hul, det her. Jeg vil sige, det havde ikke gjort noget, hvis det var 50 meter længere eller noget, men men ja, kurven er der. Ja. Så lidt clean up her, så Anders og Jan tager deres birdie, og du og Ville tager par. Ja. Men på det her tidspunkt er det her også en kamp mellem dig og Ville, kan man sige. Ja, Anders skal bare holde sin, skal bare lade være med at fuck alt for meget op, og Jan kæmper lidt. Ja, nemlig. Kæmper lidt med det. Fuldstændig. Hul nummer 9, det er en lang sag igen. Ja. 180 meter par 4. Ja. Der er ikke nogen mandatory, men det giver ikke nogen mening at prøve at kaste ind over. Nej. I hvert fald. Nej. Ja. Og der er noget rigtig hest i højre, sådan noget 50-60 meter ned af fairway, som man ikke vil ramme ind i de der små grænser, I kan se lavt. Så det gælder sådan set bare om, som Anders gør her. Måske lidt længere ud, men i hvert fald derud. Og så står kurven herop til venstre, som vi lige prøver at panorere ind på der. Ja. Op imod i hvert fald. Kan man godt se. Det er et super fedt hul. Også længdemæssigt er det sådan set også rigtig fint. Jan, han kommer ind i det der, som er hesten. Og der er nul chance for at redde noget som helst derindefra. Ja, det kan man ikke. Man kan redde sin par, men... ingen birdies, og jeg er også sygt heldig der, men jeg kommer mega tæt på det. Jeg ryger lige igennem egetræet, og ligger
lige til et indspil, rock indspil. Det er som om, du har hjemmebane i en, på en skovbane. Ja, det har jeg. I hvert fald og Ville der bum ned. Han havde det ikke med sig. Nej. Der var potentiale for et, i hvert fald et meget, meget, meget frit indspil for ham i hvert fald. Ja, det var der. Helt klart. Og Jan får lige taget et træ mere igen her. Det... Jeg tror faktisk, det var heldigt, at han blev taget der, fordi den havde alt for meget vinkel. Jeg tror, den havde kottet ud. For han faktisk ramte en meget god forhånd der. Ja. Kommer godt deroppe af. Og ligger 20 meter fra kurven, vil jeg gætte på. Ja, det er 15-20. Lige deromkring, ja. Jeg ville, jeg skal lave det ind under her. Og rammer den egentlig meget godt, men flyver bare totalt straight. Og rammer træet og ruller baglæns. Ja. Der er ikke så meget tur på hans kaste. Der kan jeg godt forstå, at han er utilfreds. Det Ja. Jamen, det kan jeg sgu også. Det, men han kunne bare have kastet en bedre kast, jo ikke? Ja. det er hans egen skyld, kan man sige. Det er jo. Ja. Jeg vil sige, at der står jeg og tænker, skal jeg hejse den, skal jeg ikke hejse den, skal jeg hejse den, skal jeg ikke hejse den. Åh, oh, jeg hejser den. Og så får den lidt ground action, men ja, den er oppe i cirklen. Det er en 7 meter eller sådan noget. Og Ville ligger her på knæen under. Jeg skal lavt ud og bliver nødt til at give den noget power for at få den fremad lavt. Så... Han ligger jo potentielt til at miste et kast på dig her. Så det er det, han bliver nødt til at prøve at give den. Og det gør han egentlig også, men kommer lidt lavt ud. Der er ikke så meget at gøre der. Så står Anders igen herovre i... Ja. Man, kurve kanten der. Det er synd. Ellers, han har lige været dykket den ned i. Det er så for sin par her. Ja, og igen, lidt for højt desværre. Ja. Og han står lige uden for cirklen, man kan se, at cirklen er lige foran ham der. Så, ja, men så han det. Er simpelthen så lang, at han falder ned i cirklen. Ja, han er en høj mand. Ja, så er det en 7 meters, jeg helt klart regner med at sætte. Men de kommer simpelthen forkert ud af min hånd. Jeg synes ellers, den burde... Synes ellers, den burde have været i den der. Ja. Altså lidt ærgerligt lige at kunne have taget et kast mere på Ville der, bare lige for at være sikker, ikke? Meget. Det havde jeg faktisk mere eller mindre tænkt, og det, jeg tror også, det var derfor, jeg missede den, ikke? Ja. Det var simpelthen front nine, og... Ja. Scoren efter front nine, den er rimelig god, kan man sige. Og vi kommer simpelthen tilbage i back nine. Faktisk, det er altså lidt fesen, ikke? Vi ville helt klart gerne have lavet nogle flere birdies der. Ja, og men tak til Patreon-supporterne for den her måned her. Der er link i beskrivelsen til, hvordan du også kan blive, hvordan du kan supportere. Du kan også købe noget merchandise og ting. Bum, mand. Kom i gang. Halløj der. Så kom i gang med det. Link. Like og share og del og alt det der halløj der. Og så, så ses vi simpelthen bare på Backline. Jeg glæder mig.